Hej. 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 Hvad? Og tillykke. Tillykke. Til os. Til os. Fordi. Fordi. Vi fandt med en spillers plade. Vi fandt med en spillers plade. Hos Jakob Gunnel i Gain Factories. Ham derovre. Den flotte fyr her. Han er sat med pæn. Vi skal lige kaste nogle props ud her, fordi vores elskede trommeslager, han er lige savnet i dag. Han havde noget meget, meget vigtigt, han skulle noget familiært. Men vi siger også hej for ham. Det gør vi. Det gør vi. For ham. Det må være fortjent. Men vi er i hvert fald vi er færdigindspillet vores plade. Og næste skridt er at gå ud og spille den på Stars den 13. marts. Vi ses.